jeg skal spille Bed Wars. Så jeg tænker bare, at jeg tager dobbelt. Håber jeg får en teammate. Og hvis I har nogle idéer til, hvad jeg kan prøve at spille næste gang, så må I meget gerne skrive hen i kommentaren. Jeg har faktisk godt tænkt mig det med der. Så skal jeg lige se om en time der. Nej. Oh my god. Jeg tak, jeg fik en teammate. Hvor er han? Okay, så den har jeg ikke prøvet før. Så må vi se, hvad det er for noget. Det ligner et eller andet med noget is and art. Altså, jeg tænker bare, jeg vil prøve lige at få noget rustning først, og så vil jeg gå direkte på angreb til det hold, der ligger derovre. Ja. Og min teammate, han har så det skin der. Det bliver allerede angrebet. Så, når jeg lige har fået noget rustning, så vil jeg angribe. Er det lyserød, der er derovre? Jamen, jeg vil angribe lyserød i hvert fald. Så min teammate, han stopper der. Okay. Jeg kunne lige slå ind i Iron, så han fik noget ud af det. Kom så. Ja, tak. Så kan jeg nu lige gøre, hvis jeg falder ned. Jeg tager healet. Okay. Flygt. Teammate, de kommer. Okay, så er det sige forberedt Iron-generatoren. Og så lægger jeg mit Iron tilbage her i, så jeg kan få en Iron-rustning snart. Kom så. Jeg oversøger den lige igen. Nej, de har set mig. Er det måske ikke lidt dumt at gå derovre? Okay, måske var det ikke så dumt alligevel. Så hvis min teammate, han kunne komme sådan over for at hjælpe mig, kunne det faktisk være rart. Altså bare fordi han bruger fuld metode, det kan hjælpe mig sådan helt føler jeg. Nej. Nej. Nu må jeg lige min Iron. Det så det der kan ske. Ja. Nu skal jeg lige have en opgradering her. Shit kill. Kom så. Der skal jeg. Kom så, nu skal jeg ind i den. Nej, jeg vil ikke dø. Please. Det er løgn. Jeg prøver lige at spørge, om han må få en Iron. Please, Iron. Så se, om han vil give mig noget. Tak, hvor han en guttermand. Det var lige thank you. Thank you. Så er det dig med dem lige om lidt, for nu vil jeg helst lige over få dem der ud, før jeg bare lige for jeg ser, de gør ikke noget som helst for at beskytte den ting her. Og værsgo.
Hvad i alverden? Ej, så stjæler jeg mit kill. Nej, hvad laver min teammate? Du er lige blevet angrebet af broen. Teammate, hvad har du gjort? Det var meningen, du skulle holde øje i basen, jo. Så du ikke gå over sengen. Teammate. Nu. Og så skal du heller ikke sidde. Okay, teammate. Lad os lige se. Skal vi lige have opgraderet og skade. Og så kunne jeg godt lige tænke mig at få et bedre sværd. Jeg kunne også godt lige tænke mig at få noget bedre pickaxe og noget. Og den er god til at senge med, og nogle flere blokke. Så har jeg noget blokke, så har jeg ikke så meget iron tilbage, men vi skal alligevel også lige få beskyttet den seng her. Imens kan jeg også lige hakke dem her for at finde iron ud af det. Og så har jeg tænkt mig så lige at få angrebet broen om lidt. Så vi se her. Og så kunne jeg godt lige få beskyttet sengen. Forkert. Jeg har altid brugt bare den her måde, når jeg spiller Bed Wars. Ja. Lad os se. Skal vi lige se om lidt. Okay, måske lige skulle jeg lige med iron ind i kisten. Det gider jeg ikke miste alt diamond. Så der. Det går sådan her ind. Nå, skal vi over ind i broen? Kom så. Kom så, broen. Hej. Ja, det er jo sådan, hvad der lige kan ske en gang imellem. Ja. Så nu mistet broen der seng. Ja, det var bare dumt. Så, nu vil jeg ind og samle emeralder, og broen har allerede lavet en vej derind. Bare lige gøre lidt mere sikker. Jeg er ikke så god til det her altid. Jeg er rimelig god til at falde ned, når det er. Oh my god, sprungdagen. Jeg tænker, jeg skal prøve at få samlet 8 emeralder, så jeg kan få en. Nej, hvad nu? Teammate, hvad har du gjort? Hvorfor holder... Det var ikke min teammate, det vel? Godt, så har jeg fået 8 emeralder, men nu har jeg ikke nogen fugl, så hvis jeg falder ned, så kan jeg ikke redde mig. Jeg går heller lige hjem så. Og teammate, hvorfor holder du ikke øje med, hvad der sker? Det er til gengæld det, jeg ikke lige altid kan lide ved dem der har fuglen, fordi de ikke altid lige holder så godt øje. Se. Teammate, det var ikke så godt, det der vel. Nej, det kan jeg godt se. Så går jeg bare lige ud som nogle diamanter. Nu ved jeg ikke rigtigt, om jeg turde gå ud på jagt efter nogle hold, jo, fordi at... Jo, for at gøre det mere spændende, så gør jeg det ikke. Men mindre de her diamondrustning, så kan jeg ikke. Skal jeg lige, for at jeg lige ikke falder ned. Okay, det er det. Synes jeg. Nej, ikke diamondsværre. Det er syg, sådan noget diamondsværre. Ja, godt ham med diamondsværren er gået her. Ham med diamondsværren er gået. Jeg skal ikke lidt nu. Hej. Jeg skal bare ikke med. Oh my god, han skadede mig. Det bliver lidt svært at hakke, det her. Kan man heal mig? Så, flygt. Se. Ikke efter mig, så kan jeg lige gå hen imod dem. Ja, de synes bare flygtet fra deres base. Altså, måske er det lidt dumt bare. Jeg må ikke dø. Nå, jeg vil lige prøve at få tilbage. Se, om min teammate, han klarer det derovre. Hvis han bliver angrebet, så skal jeg lige hjælpe ham. Han har ikke noget diamond-rustning endnu. Måske jeg lige skulle ud og hente nogle emeralder til ham egentlig. Det gør jeg lidt så.
Og der kommer blokke om. Så. Og så kommer de der. Gå op. Og så tager vi og gør det der og tager et bedre. Har jeg ikke nok iron? Please, jeg har noget her. Ja, tak. Så lægger jeg lige resten i. Altså, jeg håber, jeg nogle gange... Jeg håber, jeg kan vinde det her. Sammen med mine teammates. Altså, jeg håber ikke... Altså, se. Okay, kritisk angreb. Så jeg kommer herud. Okay, hvad for nogle holder ellers med sig sådan set? Det er hvid og orange har, og de er sådan set solo. Ellers så er mit hold det eneste, der stadig har 2, og vi har mistet seng. Okay, hvem har så stadig seng? Har blå det? Ja, det har de. Jeg skal lige se, om jeg kan komme derover og prøve at smadre den. Jeg vil det der. Okay, han hoppede mig. Nej, teammate. Nej. Okay, ja, det. Okay, så skal jeg måske lige prøve at komme væk. Jeg havde lige glemt, at jeg havde fuglen på. Nej, jeg begynder at søge. Nå, så lad os lige se. Det hold der, det kan jeg så ikke angribe, men de er for stærke, og de opdagede mig også bare rimelig lidt. Men det hold har ikke mistet sin seng, men har de? Nej, det har de nemlig ikke. Nej. Altså, tror du virkelig, det hjælper med mig? Altså, jeg har diamond-rustning. Så det tror du bare, at du kan flygte? Skød ham, teammate. Altså, det tror jeg simpelthen ikke, du kan overleve. Ja, det. Amen, jeg kan ikke gå sådan der. Please, jeg kunne ikke opdage mig. Nej, hvis de ikke opdager. Det kunne være så perfekt. Okay, han har opdaget mig. Har du ikke rustning? Altså, du har nærmest ikke noget rustning. Min fugl. Teammate. Nej. Ja, sorry for det, men jeg kan godt tænke mig at vinde. Så nu har Explosion, den er sygt overpowered. Når nu mens jeg er her, kan jeg ikke lige købe en blok. Forkert sted. Det er fordi, det er modsat over i min side. Så. Ja. Så se. Altså, er det der hvid, fordi at... Hvor er han på vej hen? Oh my god, han er her. Okay, jeg var på sygt tæt på at dø der. Det er jo på ingen måde godt. Skade skal jeg i hvert fald have op nu. Så op på der rustning, det vil jeg sige, det er nemlig de bedste. Så, ja, lad os se. Okay, teammate, du klarer det faktisk ret godt, du gør. Ej, tak. Så der ligger diamanter, den her. Den kan jeg bruge til at få op der. Har man opdaget en team? Jeg skulle måske også beskytte det lidt bedre. Det er ikke kun min teammates skyld. Lad være med at give jer teammates skyld. God tip. Og hvis jeg bliver lidt irriteret, så skal I ikke køre på mig. Det er bare fordi, at jeg godt bliver rimelig irriteret i spil. Det skal I ikke køre på. Og skal lige se, kan jeg komme derud og få nogle diamanter? Diamanter, de er blevet rimelig vigtige i Bed Wars, så hun overhovedet kan overleve.
Jeg går rundt lige og får samlet nogle forskellige ressourcer. Jeg skulle måske også ud og samle emeralder, så jeg kan få noget. Både emerald svær og rustning. Jeg skal bruge 60 emeralder til. Der. Og rustningen. Det der i. Og jeg kan bare gå den her. Det var det, der han prøvede på. Så den der. Jeg synes, hvis jeg falder ned og dør nu i går, så bliver jeg lidt sådan irriteret. Har de alle de andre bare taget emeralderne? Men den tur jeg ikke rigtig at få dræbt, fordi at jeg plejer altid at komme nogle andre hold, hver gang jeg prøver at dræbe dem der. Okay, ligesom det der nu. Er det en drone? Det er derfor, de samler det sådan. Ja, det er noget af det gode ved det skin her, jeg har. Så. Og nu er min teammate også kommet ud. Det kan være, hvis vi løber ind. Det skal I synes, det ikke teammate, vel? Nå. Ja, så det gik jo bare slet ikke godt. Men jeg prøver ligesom, jeg kan det. Jeg helst gerne tilbage til basen, tak. Vi får emeralder i den her nu. Freeman. Den her ligger lige over i den der. Så ligger man også lige det her. Okay, jeg skal lige se. Oh my. Var det egentlig ikke bare et godt sted at give dem, så der er måske. Hvis de kommer, så kunne man bare gemme sig derinde. Det kunne faktisk være ret smart, hvis det var, at de ikke lige så en. Okay, der er et hold, der kan næsten se nu. Hvis jeg overlever i 4 minutter mere. YouTube. Video. Og så skal jeg ikke sidde sådan. Okay. Der kommer en. Hvordan det? What the? Han er sygt meget jo. Kan jeg få emeraldrustning nu? Mangler jeg noget? Se. 2 emeralder. Ej, hvor nederen seriøst. Mange diamanter mangler jeg. Vent lige. Hvor meget mangler jeg? Har. Okay, men dem kan jeg få i. Okay, hvis jeg lige får en emerald med her, så kan jeg få emeraldrustning, og så skal jeg lige se. Ja, kom så. Giv mig en emerald, please. Hvor meget iron har jeg? Det kan jeg bruge til ildekugler og sådan noget. Kan jeg ikke gå på den? Hvor meget mangler der? Mangler så stadig en diamant? Ja, tak. Se, nu har jeg fået emerald. Nu kan jeg håbe simpelthen ikke, at de bare lige skubber mig ned. Det er nogle gange det værste ved Bedwars også. At så skubber de bare en lige ned, og det er rimelig nederen. Så, ja. Yeah. Nu skal jeg lige se. Er det en af... Nej, det er blå. Som stadig har sit. Skal jeg lige se. Hvor mange mangler jeg? Jeg mangler jo omkring de 20 der, men hvis jeg får min holdgenerator. Men jeg har ikke særlig lang tid, før at jeg ikke kan være i min base, mand. Så lad os lige gå tilbage til basen. Jeg kan godt lide at spawne emerald, men jeg kan ikke lige bare lige at få. Se, der var alle en emerald, men det er ikke meget. Men nu kan jeg hugge dem her. Der er en masse emeralder i, hvis jeg lige kan nå at få. Hvis jeg kan nå at få det, jeg gerne vil have nu. Kom on. Ja, tak. Og der er ikke flere emeralder her. Det game her, det har jeg egentlig. Skal man købe det der først? Oh my god. Jeg havde haft 4 emeralder mere, hvis jeg ikke skulle. Level op. Rustningen. Altså, så se. Nemlig, så kan jeg nemlig også lige gå herud. Kan jeg ikke lige få en god en? Fire er ny. Forresten er fin, den tager noget liv.
Og kunne jeg godt tænke mig en teleporter og en hel masse ildkugler. 25. Okay. Sådan der. Dem der ind. Og så gør man der. Kunne jeg godt lige tænke mig lidt flere ildkugler. Og så resten skal være blå. Ej, en ildkugle mere. Det kunne være perfekt. Ellers så skal det være blokke. Og angriber de mig nu? Altså, det er nok en rimelig dum idé. De synes bare at gå til angreb på mig. Nej, han er sky. Han faldt ned. Nej, jeg er ikke gået i stykker endnu. Det havde været så perfekt. All bitch break. Ja, tak. Betyder det, at jeg kan nå komme over for at dræbe ham der? Kom nu. Dræb. Okay. De må ikke opdage, at jeg går herud. Det vil spilde min plan. Fordi hver gang, at jeg sådan lige misser min teammate, så plejer jeg ikke rigtig. Og om ikke så lang tid kommer det der blok i DC, og det gør sådan, at verden falder fra hinanden. Sådan der. Så brænder jeg lige deres uld, og sådan der. Det er heldigt, mange blokke der. Fordi at ellers så havde jeg simpelthen ikke overlevet det her. Hvordan i alverden har I tænkt jer at komme væk nu? Ja, okay, den vej der. Er I stadig på orange? Eller er det bare en bug igen? Okay, så lad os se. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Åh, nej. Kom nu. I må meget gerne dø. Åh, nej. Det er selvfølgelig det værste ved, at det er sådan et lille sted. Altså, de har ikke engang... Oh my god. Hej. Ja tak, han faldt ned. Ja. Så går jeg bare lige ud til angreb på ham. Det kan jeg simpelthen godt vinde. Ja tak, jeg vandt. Nå, jeg tænker, at jeg slutter videoen for nu. Og som sagt, hvis I har nogle idéer til, hvad jeg skal spille næste gang, så skriv det gerne i kommentaren. Eller hvis I bare gerne vil se videre på det her med Bed Wars, så skriv det også gerne i kommentaren. Eller hvis I vil se nogle Pokémon-videoer, hvor jeg går tur, så skriv det også gerne i kommentaren. Så